Velkommen til Eimonter. Jeg hedder Thomas, jeg er servicechef. Min opgave er at sikre, at kvaliteten er, som den skal være på alt det, vi booker på daglig basis. Som partner, der modtager I jo en masse sms'er, mails. Jeg vil gerne lige vise dig, hvad der reelt ligger under motorhjelmen i forhold til, hvad ligger der bagved. Jamen, velkommen tilbage. Nu har du fået en rundvisning i forhold til, hvad vi laver herinde. Du ved, hvad der ligger under motorhjelmen, og du ved, hvilke arbejder der ligger bag det, I ser ude hos jer.